Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg hedder Christian, og jeg har tænkt mig at starte her på YouTube, fordi at jeg har fulgt med på YouTube i noget tid nu. Og jeg har bare nogle andre meninger og en anden tilgang til at investere end dem, der er på YouTube lige nu. Så jeg har simpelthen tænkt mig at springe ud i den her aktiedebat. Som I kan se foran mig her, så har jeg mit portefølje, hvor jeg har købt min første aktie den 1. maj her i 2023. Hvis vi lige... nej, det kan vi ikke noget. Jeg har et afkast på 2700. I al den tid, jeg har investeret, jeg har for små 47.000 kroner. Det er selvfølgelig bare en start for mig. Det har det været i noget tid. Jeg har ikke rigtig postet penge ind før nu, hvor jeg har egentlig bare lavet min portefølje stå fra der, hvor jeg har investeret her tilbage i 2023. Og nu vil jeg simpelthen gerne begynde at investere aktivt og følge med aktivt sammen med jer ved at høre podcast, uploade de her YouTube-videoer, læse artikler. Bare generelt diskutere aktier med jer nede i kommentarfeltet også. Jeg har en Instagram, som I meget gerne må følge, hvor der kommer link nede i beskrivelsen til den, hvor I kan følge mine handler. Og bare spændende artikler, jeg læser mine meninger om forskellige ting. Ja. Hvis vi kigger hernede, så kan vi se min aktiebeholdning. Jeg har mange af mine penge sat i Alibaba, fordi jeg tror rigtig meget på Alibabas cloud-tjenester osv. Generelt Kina synes jeg er rigtig spændende. Som jeg skal sige, så har jeg også JD.com. Så investerede jeg i DraftKings og Airbnb her for, det må vel være 3-4 dage siden. Fordi at jeg regnede med, at de ville lægge et rigtig stærkt regnskab, og det gjorde de så også. Så det med, at jeg er rigtig flot i plus på. Jeg kunne godt overveje at holde DraftKings for måske et år. Det kommer lidt an på deres situationer og så videre i fremtiden. Ja, det er ikke en langvarig aktie, jeg kommer til at have. Det samme med Airbnb. Det tror jeg heller ikke kommer til at være en langvarig aktie, men nu må vi se. Så har jeg MGM, som også lagde et fantastisk regnskab. MGM, det er også lige for at sige, hvad virksomheden laver. Det her, det er online gambling. Det er en organisation, der har restauranter og hoteller og casinoer i Las Vegas og Kinas Las Vegas, altså Kinas eksempel på Las Vegas. Jeg kan ikke huske, hvad byen hedder. Så har vi Airbnb, som vi nok alle sammen kender. Nvidia, som vi nok også alle sammen kender, har jeg også nogle af mine penge i. Jeg købte lige da det her store fald kom. Lige her købte jeg. Jeg købte på 118. Ja. Så har jeg JD.com, som jeg også har købt op i her for nylig. De laver, det er sådan noget e-commerce, lidt ligesom Alibaba, sådan noget, hvor de sælger alle mulige forskellige produkter. En kinesisk virksomhed, som altså også har fået nogle slag her på de sidste 4 års tid. Så har jeg Alphabet her, som jeg har købt. Okay, jeg har ikke lige købt den her for nylig. Jeg har haft den i 3-4 måneder, vil jeg tro. Men det er fordi, jeg har haft den i den tyske aktie. Så har jeg så lige fået et lille afkast på den. Og så fordi jeg gerne vil have eksponering mod dollaren, så har jeg simpelthen solgt min tyske og så bare købt op i Alphabet A.
Og det passede nemlig også rigtig godt med, at så kunne jeg så sælge en aktie i Alphabet, og så kunne jeg købe op i, så havde jeg lidt flere penge til at købe op i en anden aktie. Så det er bare nogle personlige fordele, jeg lige havde ved det. Så har jeg ASML, som laver de her kan ikke finde ud af at udtale, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men de her mikrochips, som de producerer for Nvidia, og Nvidia designer mikrochipsene. Dem har jeg også købt her for 4 måneder siden. Så har jeg Novo Nordisk, som jeg har tabt rigtig mange penge på. Undskyld. Det er ligesom dem, jeg har købt bare til at starte med. Og så har jeg ikke rigtig rørt mine aktier. Jeg har købt lidt op i Novo løbende, uden rigtig at kigge på nyhederne og så videre. Jeg har bare ladet det stå. Men nu vil jeg gerne tage sag i egen hånd, og ikke bare kun lytte til, hvad alle andre danskere siger, og bare købe op i Novo. Nu har jeg ligesom dannet mig et ordentligt overblik over aktiemarkedet, fulgt med løbende, osv. osv. Så nu har jeg samlet den her portefølje her, og så vil jeg give jer opdateringer. Følg med i aktiemarkedet løbende hver dag, og bare dele al min viden med jer. Så jeg håber, I vil følge med på min lille rejse her. Ja, så håber jeg bare, I vil tage godt imod mig. Vi ses.